Musik er intet uden mennesker til at skabe den, og for at skabe den må vi lære at håndtere den. Dette kan gøres på utallige måder, men én ting er sikkert. Vi har brug for en læringsmetode. At blive dygtig til et instrument er en livslang rejse, men vi skal starte et sted. Nogle bliver trænet i nodelæsning, mens andre får et skarpt gehør. Kan man sige, at den ene læringsmetode er bedre end den anden? Hvilke fordele og ulemper er der ved de forskellige metoder? Og er der generelt forskel på menneskers evne til at opnå musikalitet? I denne film vil jeg lægge vægt på en metode, der har haft enormt stor betydning for mit musikerliv. Den bygger på det, vi kalder modersmålsmetoden og kendes i dag som Suzuki-metoden. Suzuki-metoden er en ud af mange måder at få kendskab til et instrument på. Ved at lytte og efterligne kan selv et 3-årigt barn lære at spille. Metoden er kendt verden over, og der er i dag over 8.000 Suzuki-pædagoger med over 200.000 elever. Metoden bliver brugt i mere end 40 lande og er stadig voksende. Manden bag metoden er den japanske violinist og musikpædagog Shinichi Suzuki. Suzukis far var grundlægger af verdens første violinfabrik, hvilket inspirerede Shinichi til selv at lære at spille violin. Ved et 8-årigt ophold i Tyskland bemærkede han, hvordan de tyske børn med lethed lærte at tale det ellers komplicerede sprog ved at lytte og efterligne. Han overførte denne opdagelse til musik og opbyggede en teori, der gik på, at børn ved hjælp af pædagogisk undervisning og daglig gentagelse ville kunne lære at beherske et instrument. Suzukis formål var ikke at skabe vidunderbørn, men at gøre børnene til velfungerende mennesker ved at give dem noget, de kunne bruge i deres liv. Han havde en filosofi, der byggede på, at alle børn kan blive veluddannede. Han sagde dermed også, at alle børn kan lære at spille musik. Vi starter alle på samme niveau og forbedrer derefter vores evner. Suzuki-metoden kom til Danmark i 1972. Der er ingen tvivl om, at børn lærer bedst gennem leg. Netop dette var en af Suzukis vigtigste grundtanker, og dette ses tydeligt i undervisningen. Børn skaber deres egen viden, når de leger ved at støde ind i nye og uventede situationer. Der opstår en frustration, og barnet vil forsøge at løse problemet. På den måde bliver legen en del af læringsprocessen. Legen giver børnene mulighed for selv at have kontrol over, hvad der sker og hvad de ved. Ved at prøve tingene igen og igen, behersker de dem til sidst. Netop dette kan bruges i musikundervisningen, og derved gør man musikken til en leg. På trods af Suzukis teori om, at alle er født lige og kan lære at spille et instrument, er der dog små uretfærdigheder, der gør, at nogen har bedre kompetencer og muligheder for at opnå musikalitet end andre, hvis de der udnytter talentet. Det skyldes vores ører og dets struktur. Nogle ører kan simpelthen opfange lyden bedre end andre. Et eksempel er Bach-familien, hvor det har vist sig, at Bachs efterkommere også har ganske særlige talenter inden for musikken. I Bachs familie er der på 250 år født mere end 29 mere eller mindre begavede musikere. Det musikalske øre er gået i arv. Hanna Ines Hovborg og Martin Wollertsen er begge øvede musikere, men på 2 vidt forskellige måder. Den ene er til Ray Charles, jazz og blues, mens den anden spiller klassisk musik på højt niveau. De har dog den ene ting til fælles, at de begge spiller klaver. Hanna er elev på Mellerup Efterskole, hvor dagligdagen går med at spille musik og være sammen med andre unge. Mellerup er lige et sted for hende, da hun selv har spillet klassisk klaver i 8 år, men samtidig godt vil være bedre til at spille sammen med andre. En af mine stærke sider, det er nok teknik. Altså, jeg er meget teknik, når jeg spiller. Fingersætning og kan spille hurtigt. Til gengæld så er min svaghed nok, at jeg er ikke så god til at improvisere, og jeg tør ikke særlig meget at kaste noget i noget nyt. Martin, som også går på Mellerup, har i modsætning til Hanna aldrig modtaget undervisning. Til gengæld har han et super godt gehør og er god til at spille sammen med andre. Jeg har spillet blues, og jeg har spillet funk, og jeg har spillet gospel, og jeg har spillet rigtig meget musik.
Jeg ved godt, hvad en terts og en sekund er og sådan noget, men jeg kan ikke finde ud af musikteori. Min stærkeste side vil jeg sige er at spille sammen med andre folk. For at undersøge forskellen på en musiker med stærk gehør og en med sans for noder, vil jeg undervise dem begge i et stykke fra den første Suzuki-bog. Undervisningen varer et kvarter og foregår på violinen. På bordet har jeg lagt et papir med fingersætninger. Under forsøget er Hanna god til at lytte sig frem i starten, og er især god til at holde på buen, hvilket giver en flot klang. På et tidspunkt får hun øje på papiret på klaveret og begynder at spille efter tallene. Det er tydeligvis nemmere for hende. Martin fanger ligesom Hanna ret hurtigt melodien, men har problemer med at holde på buen. Han går meget op i at ramme tonerne, men man kan godt mærke på ham, at han er vant til at spille jazz og ikke små klassiske melodier. Papiret på bordet er en ret stor hjælp for ham, og efter lidt tid spiller jazzdrengen en fin lille Suzuki-koncert. For mig var det en spændende oplevelse at prøve at undervise i mit eget instrument, da teknik og toner er svært at forklare med ord. Hanna var helt klart den letteste elev at undervise, da man kan mærke på hende, at hun er vant til at få undervisning. Martin gjorde det nu også godt, men var lidt mere selvkørende. Det lykkedes mig at lære både Hanna og Martin at spille et ægte Suzuki-stykke. Nu ved vi altså, at Suzuki-metoden er en indlæringsmetode baseret på modersmålsmetoden. At Suzukis filosofi omkring musik i barndommen ser ud til at kunne passe. At leg og læring er en god kombination. At det musikalske øre kan ligge i generne. Og at det har betydning for din teknik og dit gehør, hvilken læringsmetode du lærer at spille musik efter. Jeg vil klart anbefale Suzuki-metoden. Violinen, musikken og Suzuki-metoden har fyldt rigtig meget i mit liv, da jeg startede som 5-årig. Jeg har i princippet aldrig selv valgt mit instrument, men er blevet utrolig glad for at spille lige netop violin, fordi det er så specielt. Musikken vil følge mig resten af livet, og det kan jeg takke Suzuki-metoden for.